den anden side. Nu. Det bliver altså 3 dele, det gør. Ja. Det vil sige, at den store, det er den midterste. Den første, den er kort, fordi der kommer nogle sms'er nogle gange til mig, så kan jeg jo ikke filme, vel? Den er 40 nu, ja. Den er 1740. Hvem er hvem? På Rublene. Er det pinligt? Hendes hårdføren kender jeg. Hvad hedder hun? God tur til Nykøbing! Jeg håber, det er Er det hende, der går den brandvogn? Det må vi altså filme det der førerhuset, det er altid flot. Det er den bløde. Nej, ikke sådan der! Nej, men jeg går bare lige sådan her. Når det kører. Det er førerhuset. Jeg har ikke lyst til, at du står sådan der. Jeg kan forstå af telefonen. Ja, telefonen, den kan også ødelægge toget. Så var det det, jeg gjorde. Jeg kom til at spytte ned i det der styretog. Bare der kommer en dråbe vand. Altså, nu regner vi godt nok, men... Hvis der kommer for meget vand. Have a nice tour to Nykøbing! Kender du Kjeld Gernholm? Ja. Hils ham. Jeg er hans barn. Jeg er hans kærestes barnebarn. Hvem er du? Jeg er hans kærestes barnebarn. Inges? Ja. Bare Nikke. Tak. Sådan når man kender folk. Ja. Jeg kender mange ned fra Nykøbing. Jeg kan jo gratis på DSB, når jeg skal ned til min år. Fra min mormor. Fordi min bedstefar, han kender dem. Min bedstefar, han er sådan her. Han ringer lige til en kollega, fordi han finder ud af, hvor en tur det er. Nå, men der så kigger jeg lige snart på ham. Det er Lone fra Nykøbing. Jamen, jeg ringer lige. Goddag, Lone. Kan det være sådan, at min Nikke-hammer? Han skal jo med toget til, du ved, til Tostrup her i morgen 11.43 ned fra Nykøbing. Men han har jo ikke nogen billet, men kan det være? Jamen, kan jeg lade det lige? Jamen, det er fint, så er der en aftale. Nu kommer det der tog til København. Hvor? Grønt. Nej, det er fordi det kører. Idiot! Det er grønt, det der. Det hedder udkørssignal. Nu skal jeg til at køre. Den vej. Det er grønt. Så meget forstand har jeg altså heller ikke på tog. Grønt, nej, det er lidt siger. Værsgo til Nykøbing. Men det er grønt, når stationen siger værsgo. Jeg nu jeg ramte den der køn. Værsgo. Nykøbing, Valster. Det må være lyntoget. For det andet har lige været der. Fordi den er så stille, så er det et lyntog, ja. Nej, så stille kører den bare ud af stationen. Nej, men sådan lydløs. Nå, sådan er de bare. Sådan er lokomotiven. Det er ikke et lokomotiv, det der. Jo, det er foran. Nå ja, okay. If you have a boyfriend, never let go. Nå, sådan er det. Kan vi ikke godt tage den ned? Det er så lige, hvad hedder det? Kan vi ikke tage den ned på perronen? Hvad hedder det her? Det er så togovergangsskærmen. Fuck! Tag det billede! Tag det! Film det der ting! Det er DB, DSB, ICE. Det er ikke gennemkørt, det der. Det er ikke gennemkørt. Nå, så er det til København. Jeg ved godt, hvorfor det har været forsinket, Torbjørn. Og nu kommer det andet. Det når vi ikke. Ja, lige det. Jeg tænder det her, det kører. Ja. Hvad? Det her tænder vi til ICE til København Hovedbanegården. Vi kigger lige på, når døren lukker. Nørrebro Østerport. Og nu vil der være en lyd, og så vil toget, som nu er kun af DSB ejet, køre videre. Kan du finde ud af at sætte film sammen? Jeg bruger min katalog. Den her, prøv at høre. Så vil det bare for sjovt. Regionaltoget til København på Østerport. Ankommer i spor 4 om 5 minutter. Det ankommer til spor 4 om 5 minutter. Prøv at
se, signalet er tændt. Det er det faktisk. Derude. Ja. Det er ikke den. Og det der, det er mit yndlingstog, det gør vi ikke noget på. Okay? I love this train. Det er mit yndlingstog af dem alle sammen. Nej, der sad ikke nogen. Ha! Jeg har en ordentlig til det sidste fyre ud. Jeg tror det herovre. Nej, jeg nåede det ikke. Og før var det mig, der ikke nåede det. Den der gang så var det dig. Jeg lavede en ordentlig snotklat før, jeg gjorde. Det er skideskægt at lave snotklatter. Se, der er busserne. Snotklatter med DSB. Ud at se.